Leonora. Hej. Hvad laver du? Jeg sidder og signerer. Må vi stille dig nogle spørgsmål? Det må jeg godt. Hvad er det første, du gør, når du vågner om morgenen? Det er at vende mig op og se på min kone Annette og sige godmorgen. Jeg er altid meget glad om morgenen. Drikker du te eller kaffe? Jeg drikker kaffe. Værsgo. Tak. Kommer du med? Ja, jeg skal lige være færdig her. Så. Perfekt. En kendt person, du gerne vil møde? Susse Wold, for jeg har lige læst hendes nye bog. Hvad er din livret? Det bliver meget pinligt, det her. Risengrød. Har du nogle skjulte talenter? Ja, jeg spiller trompet. Nævn en ting, du virkelig ikke kan lide. Intolerance. Ser du tv-serier? Jeg har ikke set en tv-serie siden Twin Peaks i 1989. Var den god? Jeg har set den 30 gange, så ja. En af de bedste film, du har set? Hvis man skal se på, hvad for en film, jeg har set oftest, så må det være Sound of Music. Den har jeg nok set 50 gange. Jeg vil ikke sige, det er den bedste. Har du et råd til dit yngre jeg? Man skal være gladere for sig selv, end jeg var. Tre ting, du vil tage med på en øde ø? Min computer, min MP3-afspiller og Annette, min kone. Ikke nogen anden ting. Har du en guilty pleasure? Ja, surt slik. Hvad er det med dig og farven rød? Jeg har bare tegnet med farven rød, siden jeg var 2 år gammel. Og det er altid den farve, jeg rækker ud efter, ligegyldigt hvad. Hvad er din dårligste vane? Jeg har aldrig nogensinde synes, at jeg har lavet nok. Hvad er din bedste vane? At jeg er virkelig flittig. Hvilken Disney-figur kan du bedst identificere dig med? Snehvide. Gæt hvorfor. Dit yndlingsrejsemål? Indien. Hvad kan altid gøre dig i godt humør? Smittende latter. Hvad er det bedste ved at være forfatter? Det er friheden til, at man kan rejse ud i verden. Hvad er det værste ved at være forfatter? Det er, at man ikke har nogen kolleger i rigtig lang tid. Man kan bruge et år på bare at sidde der fuldstændig alene. Det er meget, meget ensomt. På en skala fra 1 til 10, hvor svært har det været at skrive Den, der lever stille? 10. Hvor mange bøger har du umiddelbart signeret i år? 5.000, tror jeg. Mindst. Er der nogle specifikke bøger, der har inspireret dig til din egen skrivning? Ja, den finder vi gerne alt med lige for natten. Om sin skizofrene mor, som døde, og Linn Ullmanns De Urolige, om Liv Ullmann og Ingmar Bergman, hendes forældre. Hvilken fiktiv verden vil du ønske, du kunne besøge? Alice i Eventyrlands Eventyrland. Den første bog, du husker fra din barndom? Jeg tror faktisk, det var Bibelen, fordi den læste min mormor højt for mig, da jeg har været et par år gammel. Det gjorde et stort indtryk på mig. Er der en forfatter, du ser op til? Ja, det finder vi gerne. Hvad er det ved den gotiske genre, der fascinerer dig? Det er, at det handler om familiehemmeligheder og det fortrængte. Alt det, som vi ikke taler om. Alle tabuerne, som på en eller anden måde bobler op til overfladen. En bog, alle skal læse på et tidspunkt i livet. Charlotte Brontës Jane Eyre. Du har været rundt i det meste af Danmark i 2018. Mm-hmm. Hvilket besøg gjorde størst indtryk på dig? I virkeligheden var det faktisk Lemvig, hvor jeg aldrig har været. Det var den mest vindblæste lille by. Og det var det der med at gå rundt i byen om eftermiddagen, og så alle hilste på mig og råbte, at de glædede sig til i aften. Hvor de alle sammen åbenbart hele byen skulle med til det der foredrag. Det var sgu da rørende, altså. Fantasy eller krimi? Krimi. En bog, der fik dig til at grine? Det må være David Sedaris, hele hans forfatterskab. En bog, der fik dig til at græde? Ordene i Madison County. Det var forfærdeligt. Den smukkeste bog, du kan komme i tanke om? Der må jeg altså nævne min egen. Den, der lever stille. Tak fordi du måtte stille dig en masse spørgsmål, Leonora. Hvad skal du nu? Ned og signere færdigt, tror jeg. Drik kaffen. God fornøjelse med det. Tak.